Hej så, og velkommen til sidste episode i Mixets 4 faser. Hvis du ikke har set de tre foregående videoer, så vil jeg anbefale dig at gøre det først, og der er selvfølgelig link i beskrivelsen. Jeg startede ud med en meget rigid idé om 4 faste kapitler med fokus på hver sit emne, men som det jo så ofte er i virkelighedens verden, så ændrer tingene sig løbende. Musik gør, hvad musik vil, og så er det op til os andre at følge med. Det jo naturligvis handler om, det er at bevare fokus og overblik, så man får en struktur i sin arbejdsgang og dermed sparer en masse tid. Det handler altså ikke om, at man skal gøre tingene på en bestemt måde. Det handler om, at man har nogle værktøjer og nogle muligheder og nogle fremgangsmåder, som gør det nemmere og sjovere at mixe. Det håber jeg alle sammen, at du tager med dig fra den her videoserie, og hvis der er noget, du er i tvivl om eller synes skulle gøre anderledes eller bedre, så vil jeg selvfølgelig meget gerne høre fra dig. Jeg har også efterladt link i beskrivelsen til de endelige versioner, altså før og efter på SoundCloud, så du kan følge med i, hvordan mixet har udviklet sig. Så fik vi det på plads. Hvis du er klar til sidste kapitel, find dig en kop kaffe, så kører vi. Så er vi efterhånden ved at nå i mål med det her mix, og som du kan se, er der en del ting, der har ændret sig siden sidst. Det primære er jo selvfølgelig, at jeg i mellemtiden har pakket alle de forskellige spor ind i nogle folder, og det er jo simpelthen gjort for at lette redigeringsarbejdet. Ja. Hvis jeg arbejder på vokaler, så kan jeg nøjes med at kigge på vokalspor. Hvis jeg arbejder med trommespor, så kan jeg nøjes med at kigge på trommespor osv. Så det er simpelthen en ren visuel ting, der gør det nemmere. I Studio One er det faktisk også blevet muligt nu at dedikere en pakket folder her til en bus. Det vil sige, at man kan oprette en bus direkte, så hvis man starter med at lave sine folder, så kan man altså sende til busserne. Det er ikke nødvendigt for mig, fordi jeg har jo allerede lavet mine busser her tidligere i forløbet, men jeg kunne godt have været startet med at lave de her folder. Det havde måske nok været smart, men det er jo en nice to have og ikke nødvendigvis en need to have. De fleste doors kan lave de her folder her, og det er et spørgsmål om ens personlige workflow, om man har lyst til at bruge det eller ej. Hvis vi lige pakker alle vores folder ud her og ser, hvad det egentlig er, vi har med at gøre, så kommer det til at ligne sig selv i forhold til, hvad vi kiggede på sidst. Her har vi hele arrangementet, men der er jo som sagt sket bunker af ting, både i forhold til niveaujusteringer og en bunke af automation. Og hvis jeg trykker på A-tasten her, som jo er det, man bruger i Studio One, så folder vi alle de her automation lanes ud. Og hver af de her streger her, de repræsenterer et parameter af en eller anden slags, som ændrer sig over tid. Bunden her, det er ligesom den laveste værdi, og toppen er den højeste værdi. Og der kan man altså tegne eller automatisere ind, som jeg også gav nogle eksempler på i den sidste video, hvor jeg brugte min faderport til simpelthen at skrive. Det kan vi se hernede på volumen på padlyden her for eksempel. Den er skrevet ind med nogle faderbevægelser, og der er forskellige andre steder, hvor jeg har brugt det. Det kommer lidt an på, hvad der giver mest mening. For mig giver det ofte mening simpelthen bare at tegne automation ind, fordi det typisk er specifikke slag eller andre ting, hvor der skal ske noget. Så det er helt op til en selv, hvordan man vil gøre det. Det kommer også meget an på musikgenren. Der er nogle genrer, der egner sig bedre til et mere sådan flydende analogt input, om man vil, hvor man bruger sine hænder og fingre. Så er der andre genrer, som egner sig mere til, at man er mere kirurgisk og altså simpelthen plotter tingene ind. Men som man nok kan se her, så er der sket en hel del. Der er næsten ikke et eneste spor, som ikke har fået en eller anden form for automation parameter. Og det er der jo altså gode grunde til. Igen kommer det meget an på genren og musikken i det hele taget selvfølgelig, hvor nødvendigt det her og hvad det gør. Men det er en stor del af det at lave et godt og dynamisk mix, som ikke bliver kedeligt og trættende. Det her med, at der sker nogle udviklinger, at der er nogle ting, der ændrer sig fra tid til anden, sådan så øret ikke gror fast. Og det er specielt vigtigt i elektronisk musik, hvor at tingene er meget repetitive og mange samplinger, der lyder ens og statisk osv. Der er altså meget, man kan gøre i selve mixet for at ændre på det. Jeg vil tage fat i et godt eksempel her, som er baslyden, hvor jeg faktisk har været inde og lægge det der hedder en VCA-fader på. Vi kan også se den her over i vores mixer. Hvis vi kigger på bassen her, der har jeg altså lavet en fader her, som hedder en bass rider fader, og det er simpelthen en fader, der fjernstyrer den fader, det her. Jeg kunne også bare have lavet automation direkte på volumen på bassen her, som er tilfældet, men i og med, at jeg sådan set har en overordnet volumen på bassen, der allerede er sat, og hvis jeg har lyst til at ændre den overordnede volumen på bassen, så giver det mening med sådan en VCA fader her, fordi det er sådan en slags ekstra lag, man kan lægge på,
som justerer bassen uafhængigt af den volumen, bassen nu har i forvejen. Og det vil sige, at de her bevægelser, der er tegnet ind her, det er simpelthen bevægelser, der fjernbetjener den fader her. Det vil kunne se, hvis vi lytter på, hvad der er, der sker herovre. But I have lost my way. Non-stop, I play for a brand new day. No, I have lost my... Og det er simpelthen lavet, fordi at jeg synes, at der var for meget bas, der lå og rullede, selvom at man kan se, hvis man kigger på kurveform, så kan vi se, at den rent faktisk går ned allerede i styrke. Men jeg synes ikke, det var nok. Jeg synes, den lå for længe, og det kan også hænge sammen med, at jeg har lagt det her saturation på, som jeg lagde på i sidste video, og i øvrigt også en kompressor for at styre det. Og det gør selvfølgelig, at nogle af de niveauforskelle, der lå i lyden, de er blevet udlignet, og de skulle altså genskabes for ligesom at give en mere bølgende effekt i musikken. Og det er det, som den her fader gør, og det er den automation, der er skrevet ind her. Og der har jeg faktisk været inde flere steder og lave dedikerede, så man kan se, nogle steder, der er den lidt mere end andre. Og der er det igen at lade musikken tale og føle sig frem til, hvad er det, der skal frem, hvad er det, der skal længere tilbage. Så det kan godt være en proces, der tager lang tid at få de her ting til at fungere. Som vi kan se, når vi kommer til C-stykket, der dykker den en hel del i niveau, og så kommer den langsomt tilbage igen over mod slutningen. Det er et eksempel på, hvordan automation er med til at give en effekt, som giver noget til dynamikken og dybden i lydbilledet. En anden lille interessant ting, i starten her på min pad-lyd, der har jeg været inde og sende til den her shimmer-effekt, jeg har lavet. Lad os prøve en gang at høre den i solo her, hvordan den lyder med både send-level her til vores almindelige, den store rumklang, vi startede med at lave i sidste video, altså Lexicon 480'eren, og så har jeg så i mellemtiden lagt den her shimmer på, som også har noget flange og andre ting. Men prøv at lægge mærke til, hvordan når pad-lyden kommer ind her i starten, hvad det er, der sker i opbygningen. Hold øje med kurverne her, mens vi lytter. Så man kan høre, så starter pad-lyden tørt undervejs her. Der bliver der sendt til den her shimmer, som giver sådan noget baggrundsfnyder med lidt effektflanger på, som så forsvinder igen. Og samtidig med, at den placerer sig længere og længere tilbage i lydbilledet for at give plads til verset med 480-rumklangen her. Lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi slukker for automationen her. Der kan man høre, at det er mere statisk, det står mere stille. Det lyder sådan set fint nok, men vi har givet det noget mere liv ved lige at sende til den her shimmer reverb og til vores 480 reverb her, som gør, at vi ændrer undervejs. Og det samme sker herover i slutningen af verset, der får den lige lov at sende til shimmer rumklangen her. Lad os prøve at høre det i konteksten gang. Hey there, you little thought. You bring my whole world to a stop. Why don't you pack your small things and go? Og sammen med det her go, der ligger, der åbner jeg for shimmerrumklangen på padden her, som giver den noget mere sådan agtig lyd og understøtter ligesom den rolle, der sker i teksten der. Så er der et par steder, jeg har været inde og pille ved vokalen, og det har jeg gjort på selve sporet, og det er i form af det her clip gain ballade, som man har mulighed for, og det har man også i de fleste DAWs, at man simpelthen kan styre en envelope kurve på selve audiofilen, det vil sige, det sker på selve filen, inden den når ind i kanalen og videre. Og der kan være visse steder, som man kan se her i vokalen, hvor der er ret store udsving. Og i det her tilfælde, der har der altså været en konsonantlyd, som har været meget tydelig og kraftig, og der har jeg været inde og skrue ned på selve filen, simpelthen for at fjerne den her, jeg tror det er en T-lyd eller en K-lyd, lad os prøve at lytte. Det er K, det her keep. K-lyden er blevet mere svag og mindre fremherskende her. Der er et par eksempler undervejs, hvor jeg har været inde simpelthen og justere den her type af
lyde, som har været irriterende, som har måske trigget kompressoren lidt for meget eller lidt for lidt, eller hvad det kan være. Der er visse steder, hvor et ord måske er blevet lidt for kraftigt eller lidt for svagt. Og der har jeg været inde med den her clipgain og simpelthen justere for at kompensere for steder, hvor der er lidt for meget eller lidt for lidt. Man kan også vælge at gøre det på selve volumen med automation, men det kommer lidt an på, hvad man er ude efter, fordi det, der sker på selve filen, det går jo ind i effektkæden. Så det påvirker effektkæden. Det er med andre ord det her gain staging igen, vi er ude i. Hvad er det, og hvornår man skruer op og ned for hvad? Fordi hvis jeg bare skruer op og ned efterfølgende på volumen her, så er det jo efter alle effekterne. Det vil sige, at jeg påvirker ikke den dynamik, der foregår i signalvejen. Og det, jeg er interesseret i at gøre her, for jeg er interesseret i, at der skal ske mindre af den processering lige præcis på det sted her, og det er derfor, jeg skruer ned her. Der er flere steder i nummeret, hvor jeg har gjort det, blandt andet også her på mine egne kor, hvor der lige har været et par steder, hvor mine konsonanter her også har været for kraftige, og de har lige trængt til at blive skubbet lidt ned. Hvis vi prøver at kigge på, hvad der er dukket op siden sidst. Vi havde jo den her 480 hall, som var vores standard lidt store rumklang, som primært er designet til vokalen, men egentlig er lavet til at have et godt rum og en rumfornemmelse af, hvor befinder nummeret sig henne. Hvad er det for en scene, vi er på? Hvad er det for nogle omgivelser, vi har? Og tanken med den rum er, at de fleste eller mange af rollerne, de sender til den rum. Det kan man se her. Alle vokalerne her sender til den rum. En hel del af keyboardsene sender også til den rum. Og en del af trommerne gør også. Og det vil sige, alle de her, og de sender selvfølgelig i større eller mindre grad, afhængig af, hvad det er for en lyd. Og det giver os en fornemmelse af, at vi er det samme sted. Det er rumfornemmelsen generelt på nummeret. Det kommer meget an på genren, det kommer an på nummeret, hvor meget man skal bruge det trick, som det er, og hvad det egentlig er, man forsøger at opnå. Men det er som udgangspunkt en god tommelfingerhal at have én størrelse rumklang, som alle rollerne på en eller anden måde befinder sig i. Og så kan man så spæde til med andre rumklang. Jeg havde faktisk tænkt mig undervejs, at jeg ville have en dedikeret rumklang til vokalen også, men det har vist sig egentlig ikke at være nødvendigt, og nogle af de tanker, jeg havde, de blev simpelthen oversteget af, efterhånden som mixet her udviklede sig, at jeg faktisk synes, at vokalen sad rigtig godt der, hvor den sad. Men i mellemtiden har jeg som sagt fået bygget den her shimmer rum, som jeg tror nok, jeg tog fat i sidste video. Og den er jo så efterfulgt af en flanger her, fixflangeren fra igen Softube. Og så er der også lige sat en lille delay ind før shimmeren her, som ligesom forsinker den med en 16. del. Og det er for at give den her effekt til vores woodblock, som vi jo lavede i sidste video. Men det jeg så gør undervejs, det er, at den her fixflanger, den bliver mixet ind og ud afhængig af, om den skal bruges eller ikke skal bruges. Og det kan vi jo se, hvis vi kigger på forskellige steder, hvor den her effekt er brugt. Kigger vi på shimmer-effekten hernede, så kan vi se, at mixet hernede, der er faktisk glemt at skrive ind, at det er fixflangeren. Det er et stort ønske, jeg har til Presonus, det er, at de lige får overført, hvad det er for et plugin, der dukker op herover. Af en eller anden grund, så ser man kun selve parametret, og det vil sige, at man ved faktisk ikke, hvad det er for et plugin, man mixer fra her, og det gør, at man mister lidt overblikket, så jeg håber, at de på et tidspunkt kommer med en opdatering, der ligesom stjæler navnet fra pluginet, så man kan se, hvad det er for et plugin, man arbejder med. Det var et sidespring. Så man kan se her, der er det, vi sender til fixflangeren undervejs. Vi sender generelt til den, det vil sige, at vi har den her flanger-effekt på, men der er visse steder, hvor den simpelthen bliver fjernet. Det gør den blandt andet også her i C-stykket, hvor den så dukker op igen til sidst løbende. Den kommer på de ting, som har den her shimmer-effekt. Det er blandt andet vokalen, og det er strygerne. Prøv en gang at lytte og se, om du kan fornemme, hvordan den kommer ind, den her flanger-effekt. Der gør, at efterhånden som vi nærmer os slutningen af C-parten her, så bliver alting en lille smule mere diffust. Det skaber igen en kontrast til, når vi så lander i det sidste omkvæd, hvor at den forsvinder igen.
Og så i øvrigt er ude resten af vejen, så at den ikke forstyrrer for meget, fordi der sker jo mere og mere her i slutningen. Så der er jeg simpelthen fjernet den helt til sidst. Udover shimmeren, der har jeg siden sidst fået lagt en delay-maskine på, som egentlig er ret simpel, men som er efterfulgt også af en rumklang, som giver endnu en effekt visse steder i arrangementet. Og her har jeg brugt TC2290'eren, som jo er en klassisk delay-maskine, må man sige. Og det er en ret fed plug-in-version, de har lavet af den. Der følger en lille hardware-controller med, som jeg synes er rigtig sjov. Og det gør, at man føler, at man er lidt tættere på virkeligheden, når man sidder med det her. De laver en række af deres populære effektmaskiner, som sådan en kombination af en lille hardware-controller via USB og så software-plugins. Den har jeg brugt som sådan en klassisk fjerdels-delay, som kommer ind forskellige steder. Og jeg kan prøve at give et eksempel på det her. Hvis vi tager vores vokaler og lige soloer dem, så kan vi se, at for eksempel på dobsene her, der har vi 2290'eren, den sender på bestemte ord. Her kan vi se, at den lukker op og ned igen. Den lukker op og ned igen. Det gør den også på mine kor hernede. Og det vil sige, at allertydeligst her over mod slutningen, hvis vi lytter på vokalerne solo, så kan man høre de steder, hvor at bestemte ord dukker op. Dem kommer der delay på, men ikke på andre ord. Lights turn up and glow, lead you to a road you thought that you would never know. It's all lights turn up your will. Don't waste your time as an unbeliever. When all lights turn up and turn up and glow. Så hver gang vi hører ordet lights, så kommer der delay på alle de her ekstra spor. Selvfølgelig her, Liden har sin egen delay, som ligger og kører hele vejen her. Prøv, det passer jo ikke. Liden har lille smule delay lige her, og der er andre spor, som veksler ind og ud mellem, hvornår der er delay og ikke er delay. Og det er igen noget af det her, der giver dynamikken i mixet, at det kommer en gang imellem, men måske ikke hver gang, og det kun er visse ord, der bliver lavet fokus på. Så er der et andet trick, jeg bruger i det her nummer, som jeg bruger relativt tit. Igen kommer lidt an på genren, men det er det her simpelthen at lukke ned for alting i et kort øjeblik, for så at lukke op igen. Det kan være hele tracket, det kan være bestemte effekter, det kan være alle effekter. Og hvis man kigger ned under effekterne hernede, der kan vi se, at vi har 2290'eren, vi har shimmeren, vi har 480'eren her, og vi har vores main, som faktisk er vores master mixer her. Det kan vi se, der sker også noget med, men der er bestemte steder, hvor at, hvad hedder det, alle effekterne, de simpelthen lukker helt ned for at give illusionen af, at vi kommer helt tæt på, for så at komme væk igen. Det er igen den her dybde fornemmelse, der ændrer sig, og det er jo så her i overgangen mellem broen og det første omkvæd her, der kan du lægge mærke til, hvordan alle effekterne, de simpelthen slukker her, for så at tænde igen. No, I haven't lost my way. Defenseless heart, I take you out. Shut when all light. Så på ordet out, der lukker alle effekterne ned, det vil sige alle rumklangshalerne og så videre, de slukker simpelthen rimelig brat, for at det her out kommer til at stå lidt klarere og tydeligere, og alt forsvinder. Lyt en gang til. No, I haven't lost my way. Defenseless heart, I take you out. Shut. Så lige efter ordet out, der bliver der helt tørt. Der forsvinder al effekt, og det gør, at man ligesom får sådan en lidt chok-effekt, og det skubber omkvædet, der så kommer bagefter utrolig godt i gang, hvor effekterne så lukker op igen. Så det er et super godt trick at bruge, som selvfølgelig er genreafhængigt, og man også måske skal bruge med måde, men i det her tilfælde, der giver det mening at bruge det ret entydigt. Jeg gør det også lidt tidligere her, og der tager jeg faktisk skridtet videre, som man kan se her. Der har jeg automatiseret volumen på masteren simpelthen, sådan så at lige her, der lukker hele tracket helt ned, for så at lukke op igen. Og det er det her stop, hvor det ligesom føles som, og der er også lavet sådan en tape-stop-lyd på det, så alting stopper og går i gang igen, for ligesom at lægge ekstra tryk på det her ord stop. Så udover at rumklangen her, den skruer ned og forsvinder, så lige før, at vi lander på et igen, der fjerner vi simpelthen volumen helt fra hele tracket. Det samme har jeg gjort i starten her, der fader jeg faktisk nummeret ind, lige inden det starter, fordi i og med, at vi bruger en hel del analog modellerede plugins her, så har vi altså noget støj, der ligger og suser. Det kan man høre, hvis man prøver at skrue lidt op. Jeg skal nok lade være med at tænde for musikken. Men hvis vi nu sætter cursoren herover,
så kan du formentlig høre, at det suser i baggrunden, og hvis jeg flytter cursoren over til før, at den hopper op her, skulle du meget gerne kunne høre, at støjen forsvandt. Og det er jo simpelthen, fordi vi med vilje og bevidst tilfører støj til vores mix, fordi vi har nogle analoge, modellerede mixer, båndmaskiner osv. i vores mix, som er med til at give det her liv til mixet. Det samme gør jeg jo til allersidst, og det er jo fordi, det er sådan en meget abrupt slutning igen, hvor Azara synger, don't waste your time, det her med tid. Du må ikke spille din tid, der bliver ordet ligesom kottet af for at indikere, at noget stopper. Så det er igen sådan en måde, man kan tilføje noget effekt til teksten, der giver mening. Nogen kan måske synes, det er lidt kornigt eller overgjort. Det vil være et smagsspørgsmål. Men jeg synes, det fungerer rigtig godt her, at den her radioeffekt, der ligesom kommer på den sidste stemme, som sådan nærmest er en påmindelse til en selv, at man har lavet en diktafonindspilning engang, og husker ikke at spille tiden. Det er den måde, jeg opfatter det på her. Det er igen, det er en følelsesmæssig ting, som bliver eksekveret via noget teknisk her. Så prøv at lægge mærke til slutningen af nummeret. Vi kan se igen, hvordan alle effekterne slutter her, lige før den allersidste vokalsfrase. Og så stopper nummeret super abrupt. Så det er helt bevidst, at vi slukker helt ned her, fordi vi vil ikke høre noget af den støj, der ligger. Vi vil intet høre mere. Det skal være fornemmelsen af, at noget bliver kappet, fordi det er tid, det handler om. Så er jeg selvfølgelig her også benyttet af mig af nogle forskellige master-effekter. Og det er jo fordi, jeg sådan set laver en færdig master, kan man sige, i det her tilfælde. Hvis jeg nu skulle udgive den her version af nummeret, så havde jeg formentlig fjernet i hvert fald min Brickwall Limiter, og nok også min EQ her, for ligesom at give masteringhuset noget at arbejde med. Men som jeg var inde på i de tidligere videoer, så er den her top-down mixing måde, det vil sige, at man starter oppefra og ned, den vinder mere og mere indpas rundt omkring, og jeg også har taget den meget til mig, fordi jeg kan godt se, at det giver mening, at det man gerne vil opnå, det er den samlede lyd på tingene, og jo hurtigere man kan komme frem til den, jo mindre arbejde skal man bruge på de enkelte ting. Det kræver selvfølgelig, at alting er super godt indspillet, og der er styr på tingene og sådan noget, men jeg synes, det giver mening. Så jeg har jo selvfølgelig min SSL stereo buskompressor, den har jeg haft på hele tiden, og så har den været efterfølgt af min Brickwall Limiter, og som man kan se, hvis man sammenligner i forhold til sidste video, så har jeg faktisk gainet den med hele 12 dB her. Og det er jo fordi, jeg har fundet ud af, hvor mit niveau er i mit mix, og så har jeg fundet ud af, hvor meget kan jeg tillade mig at presse det. Og ligesom det er lige nu, der tager den her limiter kun lige fat en 5-6 gange i løbet af nummeret, og det er lige omkring cirka en dB af nogle peaks hister her. Så den er egentlig ikke lavet for at tage fat på den måde. Den er ikke lavet for at fungere som limiter. Men det, der sker med den her Brickwall Limiter fra IK Multimedia, det er, at de her forskellige algoritmer, de arbejder forskelligt, de fremhæver nogle forskellige klangmæssige ting, specielt i mellemtonen, og der er den her Advanced 1, den altså giver mig en lyd, jeg godt kan lide, og jeg kan lige prøve at spille lidt igennem, og så kan jeg prøve at skifte til nogle af de her forskellige algoritmer, så man kan høre, hvad det er, der sker, og det er faktisk uden at limiteren på nogen måde egentlig tager synderlig meget fat. Den arbejder sådan set egentlig ikke dynamisk, men den gør alligevel noget med lyden, fordi at kredsløbet er konstrueret på den måde, det er. But I have lost my way. Non-stop, I play for a brand new day. No, I have lost my way. Defenseless heart, I take you out. Shut. When all lights turn up and glow, lead you to a road you thought that you would never know. It's all light, turn up your will. Don't waste your time as an unbeliever. I will reject and block. If you're not helpful, I'll make you pop. You will not knock down my credence and glow. So I'll never lose my way. Igen.
igen kræver det her selvfølgelig, at man lytter på et anlæg, der rent faktisk gør det muligt at høre de her små forskelle. Men jeg synes faktisk, de er ret tydelige. Man kan også se det på den måde, gain reduction tager fat på her. Der er simpelthen forskellige måder, den reagerer på, som ikke har så meget med min attack og release tid at gøre, som det godt kunne have. Men det er simpelthen noget at gøre med den måde, algoritmen inde bagved arbejder på. Så visse af de her algoritmer, de tager mere fat, og visse tager mindre fat, og de har alle sammen en effekt på lyden. Og det er faktisk den effekt, jeg leder efter, og den er jeg nødt til ligesom at forholde mig til undervejs, så derfor har jeg Brickwall Limiteren på fra start af. Selvom det i mange tilfælde ikke er tilrådeligt at have buskompressor og limiters på sin master, specielt hvis man forventer at skulle master tingene et andet sted, så kan det faktisk give mening, men det kræver, at man ved, hvad man gør og hvorfor man gør det. Så har jeg selvfølgelig også her til slut i kæden både et spektrometer og så den her tonal balance fra Isotope, som jeg er ret vild med, som man kan indstille til ligesom at vise, hvad er det for et område i frekvenser, man skal holde sig inden for at det passer til en given genre osv. Og der er forskellige altså nogle pølser her, som er vægtet efter, faktisk baseret på rigtig musik, det vil sige, det er en kæmpe og stigende database af musikgenre, som bliver analyseret og via sådan noget neural processering bliver lagt ind i algoritmen her. Så den her tonal balance control, den bliver opdateret hele tiden og bliver, hvad skal vi sige, mere og mere præcis som sådan nogle retningslinjer i forhold til, hvad er det for en tonal balance, der skal være i dit mix, for at det passer inden for forskellige stilarter og så videre. Og nu har jeg valgt den her bass heavy, fordi der er meget bass i det her nummer, og det er meningen, der skal være meget af det her bullerbass. Det må godt skure lidt, det må godt gøre lidt ondt i det her nummer, det skal ikke være så pænt det hele. Så derfor har jeg brugt den som referencepunkt. Og der kan vi jo så se, hvis vi kigger på vores spektrometer og vores tonal balance her, som jo i virkeligheden er den samme type grafiske repræsentation. Her der er det bare gjort sådan med lidt mere musikalske øjne i gåseøjne, eller gåseører, om man vil. Og herover der har vi jo så den grafiske, statiske, videnskabelige måde at gøre det på. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Defenseless heart, I take you out. Shut. When all lights turn up and glow, lead you to a road you thought that you would never know. It's all light, turn up your will, don't waste your time as an unbeliever. Der kan vi se, at jeg holder mig sådan set nogenlunde inden for. Jeg har selvfølgelig nogle peaks og nogle valleys og så videre, og det er jo altså sådan et gennemsnit, der bliver opdateret hele tiden, så der kan være visse passager, hvor det går ud over, og visse passager, hvor det ikke passer helt. Og igen, det er en retningslinje. Det er noget, man skal bruge som en tovholder på, om man er helt ude at skide i forhold til det, man går efter, eller om man er tæt på målet. Også lige for at bruge et par ord på vores spektrometer her, så man kan se, når jeg bevæger musen henover, så er der ligesom sådan en skrå linje her. Hvid støj er selvfølgelig støj med alle frekvenser ligeligt repræsenteret, men i og med, at vores ører ikke hører alle frekvenser lige højt, og i øvrigt hører alle frekvenser ved forskellig højde, ved forskellig lydtryk også, så er hvid støj ikke specielt interessant. Så den her kurve, den er baseret på det, der hedder pink noise, lyserød støj hedder det vel på dansk. Tanken er, at hvis man mixer efter, at frekvenserne fra bassen til mellemtonen til toppen ligesom rammer nogenlunde den her kurve her, så har man en god balance i sit mix. Og igen er det her selvfølgelig med forbehold og for genre og alle mulige andre ting. Men som man kan se her, så har jeg måske en lille smule for meget lav bund, og jeg har måske en lille smule for meget af den øvre top her. Men det er jo smagsmæssige ting, afhængig af, hvad det er, nummeret siger, og hvor mange diskantede ting der er, hvor mange bassede ting der er. Så jeg er faktisk meget godt tilfreds med det lydbillede, jeg har her. Men det den her streg, den indikerer, og som man ser, selvom jeg flytter mig her, så bliver stregen ved med at have den samme vinkel. Så har man så lavet den her med, at man kan flade den ud, hvor man ligesom kompenserer for det, så at man visuelt får noget, der er tættere på en lige linje. Men det er altså alt sammen baseret på den her pink noise-strategi, som er en måde at målrette sine frekvenser efter det menneskets øre ligesom er mere følsomt overfor. Så jeg håber, det giver mening, den forklaring her. Vi kan prøve at kigge på begge metrene en gang til. Hey there, little thought. You bring my whole world to a stop. Why don't you pack your small things and go? A selfless woman, I am carefree.
but I keep all your small words with me. It's crazy how thoughts can determine your will. But I haven't lost my way. Nonstop, I play for a brand new day. No, I haven't lost my way. Defenseless heart. Så det er altså en måde visuelt at holde øje med, om man er i den rigtige ende af den skala, man leder efter. Så har jeg selvfølgelig brugt bunker af andre effekter hister her. Der er flere af lydene her, som har deres helt egne rumklange, som vi også kiggede lidt på i sidste video. Tammerne har deres egen T-Rex CSR Classic Studio Reverb her, og det har snap-lyden også. Det har lilletrummen også. Jeg har adskillige forskellige kompressorer, limiters, equalizer. Vi har på vores elefon-noiser her, der har vi lagt en SSL-saturator på, for at give noget mere fylde til den her støj. Der er justeret hister her på de forskellige keyboardspor også. Pro-EQ'en her for eksempel er på vores pad, for ligesom at fjerne noget af bunden. Der er også et enkelt sted på stortrummen, hvor jeg faktisk har en ekstra EQ på, som lige tager et peak, der dukker op, og det er fordi, der er en enkelt tone. Det her kick er jo lidt specielt, fordi det jo rent faktisk er sådan et tonalt 808 kick, der ændrer pitch undervejs. I det første chorus her, der er der en enkelt tone, som går op i stedet for at gå ned, og det har skabt lidt problemer. Jeg kan prøve at fjerne EQ'en her, og så høre, hvordan det lyder. Så den her, der går op, den er meget boomy. Buh, sker der lige pludselig. Og der har så været ind og hente en E-Pure her fra... det var da spændende view, vi får af den. Der sker åbenbart noget med min skærmopløsning her. Men anyways, jeg har hentet en E-Pure fra Flux her, som så går ind lige præcis det sted og lige dykker. Den gør det faktisk. Vi kan bare ikke se det visuelt, fordi der sker et eller andet med grafikken her, der er lidt specielt. Men det, der sker, er, at den simpelthen lige præcis på det slag, der dykker den lige omkring, jeg tror, det er 87 Hz, hvor at, den driller. Jeg glemte lige at nævne, at jeg bruger Massive Passive Equalizeren fra UAD Collection på min Masterbus her til lige at give lidt ekstra top og også til at tæmme bunden. For du lagde nok mærke til, at der var lige lovlig meget bund i sidste video, og det hænger nok sammen med, at jeg sad med mine hovedtelefoner på og dermed ikke havde fuld overblik over lyden. Jeg går naturligvis ikke ned i alle detaljerne, men jeg håber alligevel, at du har fået en idé om og et overblik over, hvordan fremgangsmåden er til at opnå et godt og dynamisk mix. Som jeg var inde på flere gange, afhænger meget af genre og temperament og alt muligt, men der er alligevel nogle faste grundting, som er vigtige at have på plads. Det håber jeg meget, at du har fået ud af den her videoserie. Sidder du nu derude og tænker, der var altså masser af ting, jeg manglede at få at vide, så vil jeg selvfølgelig meget gerne høre fra dig. Og jeg håber selvfølgelig også, at du vil lide, hvad du ser, og hvis du kan, at du har lyst til at like og subscribe og dele og alt det der. Og så ses vi næste uge. Hej så længe!